Man skal prøve noget lidt andet. Man er vant til at komme i grupper, og det er lidt mere kreativt og sådan lidt tænke ud af boksen. Så det er rigtig sjovt. Jeg synes, jeg lærer 100 gange mere, end hvis jeg sad dernede bare på en stol og hørte på en eller anden. Jeg synes, det er en god idé, fordi så hjælper man hinanden og støtter hinanden og også får nogle idéer væk, som ikke kan bruges. Det er altså anderledes end at bare gå i skole sådan en almindelig skoledag. Om et øjeblik bliver eleverne præsenteret for 4 lokale virksomheder. Goddag. Mit navn er Freddy Denker. Jeg kommer fra AS Maskinfabrikken PCP. Og virksomhederne har hver især en udfordring med i tasken. Vi ønsker nemlig forslag og idéer til alternative anvendelser af vores produktprogram. Mit mål er, hvis I kunne finde ud af, hvor glasset også kunne bruges hen. Hvordan skal fremtidens bank for unge mellem 15 og 25 år se ud? Hvordan gør vi det mere attraktivt og ind at bruge køkkenet? Kunsten i det hele som lærer, det er faktisk at holde sig langt væk fra idéområdet. Her der er det faktisk vores fornemmeste opgave at træde et skridt tilbage og lade børnene selv være dem, der skaber.